I dag skal jeg bare skrive opgave. Så i stedet for at I skal sidde og kigge på, at jeg glor ind i en skærm og trækker mig selv i håret og græder lidt, så ej, borgerlig. Forleden dag optog jeg mig selv synge Jingle Bells på min ukulele, og jeg ved godt, jeg er rusten, og jeg ved godt, det ikke er, så du ved, bare, jeg har ikke for høje forventninger. I morgen får I en bonusvideo med et indtil videre hemmeligt FNAF'e Girl Gang member. Så glæd jer, fordi det bliver godt. Det bliver godt. Ja. Så that's it. Hej. Glædelig jul. Det værste ved at skrive opgave. Det værste ved at lave petitum. Det værste ved at aflevere fucking opgaver er alt det lorte matematik. Det burde ikke være så svært, vel? Det er bare irriterende at skulle bruge tid på, når man i stedet for kunne skrive. Så det er mit opgave ark. Og nu er jeg færdig. Jeg har afleveret min biblioteker og samfundsportfolio. Så det er et helt semester af opgaver, og nu er det færdigt, og nu kan jeg bare koncentrere mig om digitale videnssystemer. Så. Den her lille pingvin har en julehat på. Jeg vil prøve at spille en julesang. Nu er det mig, der skal filme. Dashing through the snow